I den her video, der skal vi igennem tre forskellige ting. Vi skal igennem hvalpetiden, vi skal igennem spøgelsesalderen, og vi skal igennem lømmelalderen. For det er tre vidt forskellige ting. Til det, der tager jeg Wendy, hende henter jeg heroppe lige om lidt, og så går jeg en tur med hende. Og så kan jeg fortælle jer lidt om, hvad der er i de forskellige ting. Og det kan også godt være, at jeg kan opfinde nogle ting, så I kan se, hvad der er altså på den her gåtur. Men nu tager han lige med, og det er altså de tre ting, vi skal tale om. Hvalpetiden og spøgelsesalderen, og så til sidst lømmelalderen. Det er tre meget forskellige ting, og tre faser, der kommer lige efter hinanden i den samme rækkefølge. To sekunder, jeg henter hende lige. Kom, skat. Det var godt. Ej, sådan der. Det er Wendy. Ja, kom, skat. Nu går vi en tur, hende og jeg. Vi går egentlig bare, og så følger kameraet med. Jeg har selvfølgelig taget snor med. Ikke at... Altså, Wendy er... Hun er ikke 8 måneder endnu. Hun er knap 8 måneder, ikke? Men nu går jeg et sted hen, som hun... Som jeg aldrig har gået tur med hende før. Aldrig. Og jeg vil egentlig altid råde, at I har snor med. Specielt det første år. Og hvis I træner det første år, altså et helt år med jeres hund, før kan du ikke være 800% sikker på din hund, vel? Her har hun gået, lige så snart vi kom. Jeg skal nok sige til, når hun ikke har været en del af turen mere. Ikke? I kan se, hun føler sig lidt tryg. Hun går bare der. Tænker, nå, vi skal bare lige ud og slå en streg eller et eller andet og tisse og sådan noget. Nå, der er noget, der hedder en hvalpetid. Og hvornår man hvalp? Det er man fra, man er 8 uger og til man er cirka et halvt år. Altså cirka 6 måneder. Ikke? Der er man hvalp. Og den tid, den... Jeg skulle til at sige, at den er vigtigst. Alle er vigtige. Fase 1 og 2 betyder, altså hvalpetiden og spøgelsestiden betyder, hvor nemt det bliver at være lømmel. Altså, hvor nemt du kommer i lømmelalderen. Jeg stopper lige her. Det gør jeg, fordi hvis I kigger herinde, der er en ridebane. Og den vej, vi skal til at gå nu, den går vi ikke. Altså normalt. Det gør jeg nu for første gang sammen med hende. Hun føler sig tryg lige her omkring, men hun har aldrig været med, hvor vi er gået tur længere end det her. Den her hvalpetid, vil jeg godt lige sige, at... kom, skat. Den her hvalpetid, op til de her 6 måneder, der bruger jeg sindssygt meget tid. Det vil sige fra 2 måneder til 6 måneder, det er 4 måneder. Ikke? Der bruger jeg rigtig, rigtig meget tid på egentlig at komme... Få hende til at gå pænt, få hende til at lade være at trække, få hende til at gøre det, hun gør nu. Egentlig bare tulle og være her i mit nærvær. Der er heste herovre, som hun ikke... altså, hun skal ikke løbe efter hjorter, hun skal ikke løbe efter alle mulige ting. I kan se, hun er lidt nysgerrig nu her, fordi hun er inde i en lille bitte spøgelsesalder og på vej til lømmelalderen. Det er den periode, hun er i. Men tilbage til valpen, det er, at... Der skal de møde andre valpe. Der skal de møde andre hunde. Der skal de socialisere. Der skal de alle de her forskellige ting. Og jo bedre du kommer igennem det, jo bedre får du. Altså, jo mindre lømmelalder får du. Så står hun lige og kigger på en hest, siger hun, hvad lige det? Prøv at høre, det er jo ikke, fordi hun ikke har set de heste før. Men hun stoppede lige op og kiggede. Men vinklen er anderledes. Det vil sige, hun ser hestene fra en anden vinkel. Og alene det gør, at, hey, hvad er det? Og der går vi altså ind i spøgelsesalderen. Og den gør vi til ingenting. Men den snakker lige om bagefter. Hvalpealderen, der er vi. Så ser vi nogle gange det her billede af, en masse hvalpe, der leger sammen og alt det her. Prøv at høre, det fraråder jeg. Det vil simpelthen fraråde en hel masse hvalpe, der leger sammen, inden til at den har lært at navigere på den rigtige måde. Nu skal jeg prøve at se her. Nu går jeg herop. Står egentlig ved T-kryds. Jeg kan gå den ene vej, jeg kan gå den anden vej. Jeg har ikke sagt til hende, hvad vi gør. Jeg står her bare, og er her bare. Og så, ja, man kan gå den ene vej, man kan gå den anden vej. Hun står og kigger, og ligesom render ikke nogen steder, er egentlig i min, altså inden for min aura, ikke? Og det er fint. Det, grunden til, at jeg fraråder det her med hvalpetiden, eller ikke med hvalpetiden, i at hvalpe egentlig bare tumler rundt sammen, det socialiserer de ikke en skid af. Nogen bliver mobbet, og andre mobber. Og prøv at høre, de bliver alle sammen mobbere, når de bliver store og laver alle de her lorte ting, hvor de bider hinanden nakken og alt det her. Det går jeg ikke ind for. Jeg vil gerne have en høflig hund. Jeg vil gerne have en hund, der godt kan lege, der kan lege stille og roligt, og alt foregår ikke hverken med lyd på eller at bide i nakken.
Nej, jeg vil gerne have en hund, der egentlig har lært. Kom, skat. Kan I komme med? Kan I høre, jeg klikkede bare til hende, hvilket også betyder, kom med mig, skat. Og nu er vi altså på fremmed grund for hende. Det er stadig ikke vores matrikel, men for hende er det på fremmed grund. Nej, jeg vil gerne have, at en hund, den lærer, altså en valp, fra den er 2 måneder til den er 4 måneder. Der vil jeg gerne have i de 2 måneder, at hunden den egentlig lærer at navigere sammen med voksenhunden. Altså skal den socialisere, sammen med voksenhunden. Og det skal den, fordi det der sker, det er, at den møder 3 forskellige slags hunde. Den møder den hund, som egentlig, hvis du lige venter med kameraet. Den møder de hunde, som siger fra, altså som siger, gå lige væk. Og valpen vil altid søge. Den vil altid søge hen og prøve at slikke i mundvigen og de her ting. Og altså det her med, jeg gør ikke noget, Den er nysgerrig på det her. Og så er der nogle hunde, de siger, gå væk. Og så lærer den det. Så er der andre hunde, de ignorerer den. Det vil sige, de ser slet ikke. Nu skal I bare se, laver jeg lige sådan en, fordi det ved hun ikke. Hun må ikke gå derind, hvis I lige kigger derhenne. Sådan der. Kan I se? Der klikkede jeg hende bare lige så stille og roligt. Hvilket betyder for hende, hey, det var grænsen, skat, du må ikke gå derind. Og der er jo der stod i hegnet, så det skulle du holde op med. Det ved hun ikke, fordi hun har ikke været her før. Vi går lidt videre. Så møder hun de hunde, der også ignorerer hende. Altså, men hun forsøger at gøre det samme. De vil altid forsøge at gøre de samme ting, det vil sige, komme hen og slikke på mundvigen. Og så er der de hunde, de ignorerer. De ser ikke engang på hende. Jamen, så tager hun den læring med sig. Det er der nogle hunde, der gør. Og så er der andre hunde, der siger, okay, skal vi lege? Det kan vi godt. Og så begynder de legen med de voksne hunde. Det vil sige, nu får den 3 læring, får den 3 læring med sig til den næste fase. Altså, når jeg er en valp, skal møde nogle andre hunde. Du er godt skat. Når jeg er valp og skal møde andre hunde. Wendy. Sådan der. Og skal møde andre hunde. Så kan der åbenbart komme 3 reaktioner ud af det, siger hunden. Altså siger valpen. Det tager den med sig ind i spøgelsesalderen. Spøgelsesalderen, det er en alder, som der overlapper valpetiden. Den kan komme fra de her 5, 6, 7, 8 måneder. Det er forskelligt, hvornår det kommer. Men det er der, hvor de bliver nervøse for alle mulige mærkelige ting. Skal I se, nu går vi bare rundt her. Det er også vores, der er heroppe. Så går vi rundt heroppe, og så kommer vi hjem den anden vej rundt. Det er, hvor at hunde lige pludselig møder ting, som de kan have set før, men egentlig godt kan blive sådan lidt forbavset over, og sådan lidt, hvad er det? Jeg kan opfinde noget lige om lidt, så tager jeg for eksempel en pind her. Den her. Så går jeg bare med den, og så har jeg den bare. Den kaster jeg med lige om lidt, når hun ikke ser det. Så skal I prøve at se en helt naturlig reaktion. Det er klart, jeg gør det jo selvfølgelig, når hun ikke. Prøv at kigge på hende nu, og så se, hvad løsningen skal være. Nu skal hun lige have lov at gå lidt frem. Nu går hun frem, og det er der, hvor hun er nu. Hun så, at det var, jeg kastede den, og så blev hun ikke nervøs, vel? Men de fleste hunde vil trække sig tilbage og sige, hov, hvad nu det? Hvad nu det for noget? Og så vil de enten gø af det, eller de vil komme hen til dig, alt efter hvad du har lært hunden, ikke? Jeg kan godt se, hun er, eller jeg kan i hvert fald se, at hun er på fremmed grund. Så, hey, der dufter helt mærkeligt her. Hvad er det her for noget, ikke? Så spøgelsesalderen er, når de bliver forskrækket over nogle ting, som, hey, hvad er det? En port, der ruller op. Eller en skraldespand, der vælter. Det er også naturligt, at de bliver forskrækket over det. Men hvordan skal vi reagere? Den reaktion, du laver der, det er et spørgsmål om, at vi, hvis du gør noget ud af det, så bliver det jo også noget. Hvis du gør det til ingenting, så bliver det altså ingenting. Hvis altså du kender løsningen, nu kan vi bare lige gå herind på en. Kom så gerne. Her er det godt. Sådan der. Vi gør det altså til ingenting. Det vil sige, vi nøser ikke hunden, men vi passer på den. Og forstået på den måde, at hvis der er nogen, der bliver nervøs for, så har vi jo lært den de her 6 øvelser inde i vores VIP Academy, hvor jeg egentlig siger, hey, kom skat,
Kan lige smide snoren her. Windy. Ja. Nå, det der er her, det de kan se her. Må se. Og det er ikke en godbid, hva'? Det er en hjort, der har lavet den her, ikke? Så nå, hvor kom den lige fra? Nu smider den væk, ikke? Windy. Ja. Ja. Så sætter hun sig ned. Takket. Nu tabte jeg så en, og den går hun så efter, ikke? Ellers så ville jeg have lavet target mere på hende, ikke? Nu prøver hun at finde den, sådan. Sådan der. Og det er noget så genkendeligt for hende, det her, fordi det er noget, vi har gjort så mange gange. Kom, skal jeg. Så går vi videre. Kom. Så kan vi trække nogle af de her ting op af hatten. Altså noget af det her, som hunden kender. Noget af det her, som den ved, hvad er. Og så stoler den på dig. Den behøver altså ikke... Og se action på det. Altså, eller den behøver ikke at se, hey, hvad gør du? Jamen, jeg gør ingenting, skat. Og vi gør alting til ingenting. Ja, der kommer en meteor, og den rammer jorden lige om lidt. Har du set det, far? Ja, det har jeg set. Har du styr på det? Det er helt fuldstændig styr på. Selvom om 10 sekunder, så rammer den jorden, og så dør vi alle sammen. Ja, ja. Men så dør vi med ro på. Altså, du kan ikke gøre noget. Om jeg så løber rundt i de sidste 10 sekunder af mit liv, så er det det. Så er jeg bare stresset. Det giver ikke mening. Så det er det, vi skal have lært hundene. I min verden, og det kan jeg godt se, hun følger mig jo egentlig bare. Og det er jo mest fordi, at hun er på gyngende grund, skulle jeg sige. Hun er ude. Der har været jæger her, den samler vi lige op. Hun er på gyngende grund, det vil sige, et sted, som hun ikke kender. Vi går ikke her normalt. Og derfor siger hun, så bliver jeg i hvert fald i din nærhed også. Ikke? Og det er godt. Men, det her med, at hvis hunden nu bliver nervøs. Det er derfor, jeg godt vil have, at I har... Den her, den er 5-8 meter lang, ikke? Så vil hunden trække sig lidt tilbage. Og så går I hen til det, som... Altså der, hvor den har været nervøs for, at der skete et eller andet derinde i den der remise der. Så går I derind, men I må ikke trække hunden med i snoren. Hunden skal selv gå med. Og det betyder, hvis du tør gå derind... Og det er der, hvor spøgelsesanden er så fed... Og det er der, hvor hunden den virkelig, virkelig læner sig op ad dig. Hvis du tør gå derind, okay, far, så kommer jeg også. Ja, det var rigtig fedt, skat. Prøv lige at se. Og så gør vi det til ingenting. Den får så meget brystkasse. Og det er alt det her, vi kalder for spøgelsesalderen. Og det er så vigtigt at komme igennem det på den fede måde. Fordi det næste, der kommer, det er lømmelalderen. Og lømmelalderen, den bliver så lille bitte her. Når du har trænet fase 1, valp, fase 2, spøgelsesalderen, så bliver fase 3, lømmelalderen, ingenting. Alle hunde har en lømmelalder. Det har hun også. Hun ligner ikke en lømmel, det ved jeg godt. Og hun opfører sig heller ikke som en lømmel lige nu. Det ved jeg også godt. Men det er jo fordi, at vi har lavet så mange ting med hende i fase 1 og 2, sådan så hun sætter sig ned og siger, ved du hvad, jeg behøver ikke at være en lømmel. Jeg kender verden. Jeg ved, hvordan den skal se ud. Jeg ved, hvordan jeg skal navigere. Og det er bare super, super, super vigtigt, at det er, at vi får det her. Det her med, at vi siger, nå, den er også bare lømmel. Vi kan se, nu kaster den. Det var meget, der lige kastede det der ind i skoven. Så røg der et par fasaner op, kan jeg høre nu her. Det kigger hun på. Hvad gør jeg? Ingenting. Jeg bliver stående. Her, hvor jeg egentlig bare er. Jeg lader hende scanne færdig. Der kan I se, så siger hun, nå, det er ingenting. Kan I se det? Det er virkelig, virkelig, virkelig sådan, det skal være. Lige om lidt, så kommer jeg herhen, så skal I prøve at se. Lur mig. Vi stopper, når vi kommer herhen, så skal I bare se. Nu kigger hun lige igen. Hvad var det nu, det var det der? Det var ingenting. Jeg gør det altså til ingenting. Kom, skat. Nu går vi herned, og så kommer hun på hjemmebane igen. Det vil sige, alt det her stykke heroppe, det går vi faktisk aldrig at træne. Det går vi ikke at lave alle de der ting. Men lige om lidt, nu går hun jo sammen med mig. Lige om lidt kommer hun på hjemmebane. Lige snart vi kommer herhen. Og så vil hun højst sandsynligt sige, åh, det her det kender jeg godt. Og så vil hun begynde at bevæge sig væk fra mig. Fordi hun kommer på hjemmebane. Og det er bare det. Det er bare de her familiehunde, jeg gerne vil træne. At jeg gerne vil lave til jer også. Så det er, at I kan sige, hey, jeg vil egentlig bare gerne have en familiehund. Den behøver ikke at være alt muligt, du ved, lave det ene og det andet og tredje og fjerde. 10% af alle dem, der har hund, de bruger dem til sport. Og lad jer endelig gøre det. God idé, gør det. Men de 90% andre,
nu er der et eller andet, der larmer heroppe, ikke? Og så kigger hun selvfølgelig på det, ikke? Fordi hun ikke kan se, hvad det er. Men 90% af det er hundeejerne, de vil egentlig godt bare være, have familiehund. Og det er bare det, jeg egentlig gerne vil vise jer, hvordan vi egentlig godt kan få på den fede måde, ikke? Og nu så I, at det var sådan lidt snyd, ikke? For nu kom der et par fasaner op, og hun så dem godt. Og hun jagtede dem jo ikke. Hvordan har du fået hende ind i det? Ja, det kan du se i vores Mere Pige Akademi. Men det her, det var bare lidt om de tre faser. Ja, så skat. Var det godt. Det var lidt om de tre faser. Med valpen, spøgelsetid og så den her lømmelalder. Lømmelalderen, jeg vil ikke sige, at den forsvinder. Men den bliver så lille bitte, hvis du kommer igennem 1'eren og 2'eren. Så god fornøjelse. Så vil jeg gå ind igen, og så kan I andre jo gå ind og blive medlem i vores VIP Academy, og så vil jeg godt lige sige, det kan ikke stå alene. Gå nu ud og kom på hundetræningsbanerne også, fordi det er en rigtig fed kombination. Så vi ses. Kom skat.